Antidepressiver bedøver borgernes følelser og gør os alle grå som asfalten. Ingen farve, intet humør. Ofte dårlige lappeløsninger, som når der er gravet en 100/100 megabit fibernetforbindelse ind på parcelhusvejen i provinsen, som skulle redde deres hverdag og sociale referencer, som lever på den anden side af de tågede ruder, i den gamle BMW, hvor drengene laver rumkoger, fordi klumpen er blevet mindre end deres blodsprængte øjne, og magter ikke at køre hjem til familien, men overvejer at trille til Barcelona på den punkterede cykel, men opgiver på halvvejen og står i Paris og oplever terrorister, som angriber det frie folk, som i forvejen har stress over deres fremtidsmuligheder, men nu ikke magter det der PTSD, så de hænger sig i skoven, imens mennesket dræber naturen.